Så vil han igen. Ja, hvor tror vi er henne? Der er jorden, men... Hvor er han lige nu? Vi er på Mars! Jeg pakker. Har du højdeskræk? Der er det. Hvad er der sket? Det er lige meget, vi er på månen nu. Ja, men altså... Jeg er bange. Jeg kan ikke trække verden på månen. Ja, men altså, de der Mars-mænd, kan du se dem lige derhen? Lige bag, lige der, lige på den anden side. Jeg henter en til dig. Hvad? Jeg henter en til dig. Oj, shit. Ja, der tager den på en. Shit. Og den hjerte. Hvor fandt du de ting fra? Jeg er sulten. Vent lige. De ligger bare flyder på jorden. Jamen, Det kan være, der er nogen, der er ved at spise dem. Kast bare tilbage igen. Jeg kommer lige ind. Kast den tilbage til mig. Jeg vil have spist den. Nu kommer jeg altså lige tilbage. Oj, shit. De kommer. Bare spor, de kommer. Den er væk. Vi skal teleportere os væk igen, eller hvad? Hvor skal Kast dem her efter dem. Ja, de er sultne. Kom lige teleportere os væk herfra. Teleportere væk. Er du klar? 1, 2, 3. Nu! Hvor sker der ikke noget? Det var kameraet, du skulle åbne. Skal vi lige prøve at åbne lidt? Sådan der. Sådan der. Tryk